Jeg hedder Malene Jensen, og jeg har arbejdet som model i 2 år. Jeg kender dig. Jeg startede i USA og på vestkysten i Portland, Oregon. Jeg opdagede sådan lidt mig selv, tror jeg. Men har jeg altid fået at vide, at om jeg ikke var model, eller om jeg ikke skulle være model. Og så valgte jeg så bare at tage en uddannelse først. Og så, da jeg var i USA, så mødte jeg en fotograf, og vi begyndte så at tage nogle billeder sammen. Og han mente så, at jeg godt altså, kunne blive til et eller andet. Men det giver ingen mening. Det giver ingen mening. Altså, man hører tit, altså den falsk grænse at være i, altså at overfladisk. Og men der viser jeg dem også, at sådan er det altså ikke altid. At det afhænger af hver enkelt person. Og hvordan man selv er i branchen. Ja, mange gange. Altså, jeg har da fået at vide, at jeg skulle smide 10 kilo og nok 7 centimeter om hoften. Og det har jeg fået at vide rigtig mange gange. Mit forbillede har nok, altså hvis man nu tager modellerne, så har det været Laura Stone, som er mere formet, og som også har haft det svært til at starte med. Grunden til, at hun nok har haft de der problemer, det har været fordi, at hun har stået over for alle de andre modeller, som så har været meget mindre end hun. Og som ikke har haft nogen former. Altså, sådan mere drengede kroppe og sådan så jeg tror, hun har været lidt udenfor til at starte med. Men hun har jo bare haft sådan en fedt look, at det bare har, det ikke har gjort noget. Og det beviser også over for mig, jamen, jeg behøver ikke at gå alle mine shows. Jeg kan måske godt nå dertil, selvom jeg ikke gør det. Fordi at, jamen, jeg kan ikke tage til mode ugen, fordi at de tager ikke nogen, der har hofter over 90, så det kan jeg ikke gøre, men derfor kan jeg stadig det godt lave alle mulige andre jobs. Ja, det er det. Og i USA, der kan man da godt sige, at man havde sådan en hel gruppe med piger, som så op til en. Skønhed for mig, det er, at man er glad for den, man er. Og man ikke tænker på, hvad andre siger. Det er personligheden, smilet, og så jamen, den udstråling, man sender ud. Der er jo folk med store øjne, eller skæve næser, eller ar, eller hvad det end er. Så jeg mener, at skønhed er ændret de sidste 5-10 år, hvor førhen der skulle man bare være perfekt. Hvor nu, at jamen, det er sådan mere den ene person, altså som den er, så, hvor det så gør os til skønhed. Men du er smadret glas igen, babe. Når designerne de sidder og laver noget tøj, men det er jo så kun til modeshowen, at det er vigtigt, at man har den samme kropsbygning. Og det er også derfor, at det ikke er alle modeller, der går modeshows, fordi at de skal have den der krop, som er ens. Så når de ikke får en model, som har former, og så får de en anden en, og så videre,
så ser modshow bare her ud. Og jeg tror, det er derfor, at de går ind og vælger, jamen, så er det her målene, og det er sådan, det skal være. Fordi så skal vi kun sy det her tøj i én størrelse. Men det giver ikke med mig selv, men jeg kan da godt se, at det er mere okay, der hvor jeg kom fra, at man ikke var totalt skinny, altså at man havde det for mig. Det kunne de godt lide. Men herhjemme, altså det synes jeg egentlig også, at det har været fint. Jeg har ikke gjort noget, altså noget negativt. Det har jeg ikke, men nu, det er jo også bare fordi, at jeg lader mig ikke påvirke af, hvordan det er. Så derfor, jeg er helt glad for, at jeg startede, hvor jeg gjorde, og noget der til i mit liv, hvor jeg godt kan se, at det kan ikke være rigtigt, at man skal tabe sig så meget for at være model. Altså, det er jo ikke det, der kommer an på, fordi det kommer jo an på, om man er fotogen. Det kommer an på, om man har det godt med sig selv. Fordi det er det, man ser på billederne. Mode for mig betyder rigtig meget. Men en stor del af det er det også, fordi at jeg selv har taget en uddannelse som beklædningshåndværker for TV Center. Og har egentlig haft mit eget tøjmærke over i USA. Og har eget modeshow. Men lige nu, der er det sådan lidt på standby, fordi at jeg jo rejser så meget, men jeg laver lidt en gang imellem til mig selv. Medmindre der er nogen, der lige spørger efter en special bestilling, så kan jeg godt gøre det. Men det er noget, jeg ønsker at fortsætte mere med. Jeg kan godt lide at sidde på gaden. Ikke som hjemløs, men jeg kan godt lide at sidde på gaden og kigge på folk. Så bare sidde ved caféer eller sidde på en bænk, altså, og kigge på folk. Lad være med at bruge for meget makeup. Det er meget vigtigt, at man plejer sin hud, men på en naturlig måde. Der går jeg ind og bruger olier, og som jeg ikke, altså det er ikke noget, jeg bruger hver dag. Det er måske 3 gange om ugen, at jeg går ind og plejer min hud. Nede på jorden, men også altså meget, meget udadvendt og elsker at snakke med nye mennesker, selvom jeg nok er lidt generet på nogle punkter, men det er blevet nemmere og nemmere, synes jeg, med årene, at jeg er blevet mere åben. Og humor, det er utroligt stort for mig. Altså, hvis det er sådan, jeg kan grine hele dag, så er der ikke noget, der kan slå mig ned. Altså, jeg går og smiler på gaden, og altså, jeg kan godt lave lidt sjov og ballade med folk. Og så er jeg meget sarkastisk. Så det kan jeg jo lide. men stille og roligt. Måske. Jeg er for træt. Men det er, at de tager en uddannelse først, og at de spiser sundt, og de lever godt, og at de skal ikke begrænse dem selv, fordi at modebranchen er, som den er, så skal de stadigvæk være dem selv. Og det er utrolig vigtigt at have en personlighed. Og derfor mener jeg også, at man skal være lidt ældre, når man går ind i den her branche. Fordi at, jamen, en 18-årig, altså jo, det kommer an på, hvad hun har været ude for, ikke? Og hvilket liv hun har haft. Men det er bare så utrolig vigtigt, at man har noget livserfaring, før man går ind i den her branche.